Gislingemuren startede i år 2002, hvor vi var en mand, og efterfølgende, efter kort tid, måtte ansætte en svend mere, og så er det kørt sådan trinvist opad. Gislingemuren har ydelser i alt inden for murfaget. Badeværelser, facaderenoveringer og reparationer af sokler, skorstene, trapper, tage, facadepudser, fils og algebehandling. Med de hårde vintre, vi har, går det hårdt ud over de udvendige facader, så det er vi specialister i. Vores kunder er Herre Fru Jensen primære, men vi har også en del erhvervskunder og andre håndværksmestre, vi kører for. Vi kører meget lokalt. Vores kunder er primære her i vores lokalområde, Holbæk, Vestsjælland, ind mod Roskilde, Kalundborg og Odsherred.